Stegt laks, det er den næstmest populære fiskeret i Danmark, og jeg vil her vise, hvordan man kan lave den rigtig godt på stål. Og til allersidst i videoen, der viser jeg, hvordan du skal håndtere en hel lakseside. Der skal måske lidt mere salt på, end du tror. Du skal bruge en lille halv teskefuld per laksestykke. Uden skind, så skal den have 190 grader. Man kan godt stege med smør. Jeg synes, det giver lidt for meget smag til en laks. Jeg bruger normalt olivenolie. Den her laks skal steges mest på den ene side, så man kan få en stegeskorp. Og så skal man så vælge, vil man have den på skindsiden, eller vil man have den på kødsiden. Lad os se resultaterne. Og det her, det var et stort stykke laks, jeg har givet det 5,5 minutter. Et lille stykke laks vil jeg bare give 5 minutter. Nu kan man se, der begynder at komme de der lyse kanter rundt om, som betyder, at det er der, hvor det er gennemstegt til. Så de skal til at vendes, og så skal det lige have 1 minut på den anden side. Og det var det. Og så skal de serveres. Og det er jo ret tydeligt, at den, der er stik mest på kødsiden, er den, der har den bedste stegeskorp. Ja, det er det, vi vil have. Falder fra hinanden. Næsten glaskar, og det er en laks jo sjældent, kan man sige. Rigtig dejlig stegeskorp. Helt blød og lækker og mør ind i midten. Det skal du prøve, men du skal lige prøve det med skind på, ikke? Laks med skind skal have lige så lang tid som laks uden skind. Det skal bare have ved en meget højere temperatur. Så i stedet for 190 grader, så går jeg op på 210. Og ved den temperatur, der kan man ikke bruge smør, der skal man bruge olie. Og fordi det skal være både nemt og lækkert, så har jeg ikke fjernet skællene på dem her. Og det vil sige, at de skal have meget lang tid på skindsiden for at blive sprøde. Vi skal jo have de der lidt flæskesværsagtige. Så hovedsageligt på skindsiden bliver det stegt. Så har den fået 5,5 minutter på skindsiden, og I kan se, at den er begyndt at blive hvid ude i kanterne. Så skal den vendes og have 1 minut mere. Og det er så det sidste minut. Ja, med den. Lad os se, hvordan det smager med skind på. Kan I høre det? Der er fiskeflæskesvær på. Skindet er sprødt, kødet er helt mørt. Det er perfekt tilberedt. Det smager virkelig godt. Så ligesom den her, der har været pakket ind i vakuum. Den kan godt have en lille smule slim eller skæl, der er løst, eller sådan det vil jeg gerne have med blød klud. Tør den af. Tør skærebrættet af. Og tør fisken af. Så er den klar til at blive håndteret. Til hverdagsbrug, der kan man sige, sådan en laks, den består af 3 dele. Der er halen, som er cirka her, man kan se, der er sådan en lille hak her. Det er der, hvor gattet sidder. Og så er der bugen. Det er det, der sådan ligesom vil være maven på os. Der er typisk noget mere fedt. Der er faktisk ikke så meget på den her, så den er lidt forrenset. Hvis man tager det her op, så er der løgn. Bugen, den fejler ikke noget, men den er bare meget tyndere end resten. Så typisk så vil jeg skære det her af. Og det her, det er sådan set et fint stykke kød. Det kan man sagtens bruge. Det vil jeg bruge til en tartar eller sashimi eller noget af den stil. Eller fjerne skindet, og så stege det på en anden måde end resten af kødet. Det kan man også. Og halen, den er også tyndere end resten, så den skal jeg også af og behandler den på sin egen måde. Det der fidus, der vi skal have fjernet skindet måske. Og så skal vi sådan ind under her. Der er ikke rigtig nogen gode steder lige at komme ind, uden at man ødelægger det hele. Men hvis man skærer halen af først, så kan man tage ved her, skære ned, så man mærker skindet. Ikke skære hårdt her, så skærer du skindet over. Og så læg kniven og skære væk fra dig selv. Ned mod bordet, så tæt på bordet, som du kan, uden at skære igennem skindet. Sådan. Og nu deler jeg så lige den her op, så der er nogle stykker med skind og nogle stykker uden skind. Og den her, den skærer jeg bare med skind. Den her, der vil jeg så fjerne skindet. Og nu har jeg så halen, som jeg har skåret af, så har jeg jo lige håndtag, det kan jeg holde fast i. Og så ned. Og det er en god idé med en skarp kniv. Og det er et stort stykke laks det her, så det er lidt sværere end på et lidt mindre stykke laks. Sådan. Og det er jo så bare at skære det ind i portionsstørrelser. Cirka 150 gram plejer jeg at gøre. Og den her side med skind på, der kan man sige, der er et lidt ujævnt stykke her. Det skal jeg også have. Det ryger i fryseren til lakse, tartar eller sashimi, sammen med det her stykke fra bugen. Og den skal så bare skæres i portionsstykker.
Og fordi det er stove, og jeg kan styre temperaturen, så beholder jeg skællene på, fordi jeg ved, at jeg kan stege dem i så høj temperatur, præcist, at jeg kan poppe skællene, og de bliver sprøde og bliver en rigtig god del af. Det bliver sådan en slags lakseflæskesvær. Og så nu for at fjerne alle ben. Det er der ingen, der kan lide. Så det skal du prøve.